prøv lige at se, hvad Hannes Patrick har fået hjem. Nogle rigtig smarte... Ja, hvad tror du? Magneter nemlig. Lige præcis. Hesteskomagneter hedder det. Så er du lige så uheldig at tabe alle dine nåle på gulvet, så kan du lige tage op her, og så hænger de ved alle sammen. Er det ikke bare smart? Og ja, selvfølgelig fås de hos Hannes Patchwork i tre forskellige farver. Er det ikke smart?